Det første vi gør for at tjekke, at mønstret er i den rigtige størrelse, er at vi sikkerhedstjekker med den firkant, der er på første side. Den lille firkant skal være 2,5 cm, og den store firkant skal være 4 cm. Jeg kan godt lide at bruge mit lysbord, før jeg bedre kan se de linjer, der skal lines op med hinanden. Hvis man ikke har det, så kan man altså gøre brug af et vindue, hvilket fungerer helt fint. Man behøver ikke at gå ud og investere i et lysbord. Intetkøns mønster kommer med de her check-firkanter, som skal matche op med hinanden. Samtidig med det, så skal alle de sorte linjer på hele papiret også matche. Jeg fortsætter med at tape dem sammen, og det gør jeg egentlig hele vejen rundt. Vær opmærksom på, at intetkøns mønster også kommer med sådan en checkbox nede i venstre hjørne. Her kan du se, hvilke papir du er nået til, og hvordan det skal placeres i forhold til de andre. Vær opmærksom på, at de guidede firkanter i siderne altså skal matche 100% til alle sider. Alle intetkønsmønstre kommer inklusiv sømrum, så vær opmærksom på, når du klipper, skal du altså klippe efter den stiplede linje, hvor der er markeret med en saks. Så skal vi egentlig bare have klippet alle mønsterdelene ud, og det gør jeg som set på videoen, og så ses vi bare til næste step. Når du er færdig med at klippe alle mønsterdelene ud, skulle du gerne ende med 8 mønsterdele. Jeg kan godt lide, at når jeg er færdig med at klippe mønsterdelene ud, at tape alle de løse dele fast, så ude i alle siderne og bagpå, så det er nemmere at arbejde med, når det er, vi skal hen og lægge dem op på vores tekstiler. Dette gør jeg på alle mine mønsterdele, også selvom at det tager lidt ekstra tid og lidt mere tape. På alle intetkøns mønsterdele er der specificeret, hvor mange af hver du skal klippe af hvilken slags tekstil. På mønsterdel C skal du f.eks. bruge et yderstof og en inderfor. Ved mønsterdel A skal du bruge en yderstof og 3 inderfor. Ved E skal du bruge en yderstof og et inderfor. B der skal du bruge et yderstof og et inderfor. D der skal du bruge 2 yderstof og 2 inderfor. G der skal du bruge 4 yderstof og 4 inderfor. H der skal du bruge et yderstof. Og F der skal du bruge et inderfor. De materialer, vi skal bruge for at kunne lave den her taske, er inderfor, yderstof og et strygejern. Så skal vi bruge noget skråbånd. Så skal vi bruge en lang lynlås, som skal være vores main lynlås i åbningen af tasken. Så skal vi bruge 2 små lynlåse, hvor den ene skal til inderlommen af tasken, og den anden skal til yderlommen af tasken. Så skal vi bruge noget gjordbånd. Og jeg bruger et triglidet spændesystem. Hvis man har noget stof, der er svært at arbejde i, så kan man gøre brug af fliseline. Har man ikke en lynlås, der passer helt perfekt, så kan man altså forkorte den selv. Link til, hvordan du kan gøre det hjemme i stuen, finder du nede i beskrivelsen. Jeg starter altid ud med at stryge alle mine tekstiler, og det gør jeg af den simple årsag, at alle tekstiler kommer med en krympeprocent, især hvis det er, at du har købt noget, der er nyt. Så hvis du ikke vil have, at din taske går hen og krymper, når det er, at du for eksempel i de videre processer stryger eller damper, så vil jeg helt klart anbefale, at man både vasker og stryger sit tekstil, inden man går i gang med at klippe mønsterdelene ud. Når du har gjort det, så kan jeg godt lide at sortere mine mønsterdele, så nu skal vi for eksempel starte med at klippe vores inderfor. Så jeg tager alle mine mønsterdele, og der hvor der står inderfor på, dem lægger jeg i en bunke, så jeg er sikker på, at det kun er inderforet, jeg kommer til at klippe. På hver mønsterdel står der som sagt, hvor mange du skal klippe af hver. Vær opmærksom på, når du når til E, at den skal klippes til fold, hvilket betyder, at du skal folde stoffet i 2, men det forklarer jeg mere om, når vi når til udklipning af E. Vi skal ikke have inderfor af mønsterdel H, og derfor lægger jeg den til side og væk fra den bunke, jeg skal i gang med at klippe inderfor til. Når du når til mønsterdel E, så skal den altså klippes til fold, hvilket betyder, at jeg har taget mit stof, og så har jeg lagt det, så det folder, og så lægger jeg den, hvor der står til fold, ned til folden, og lægger derefter mønsterdelen op og nåler den fast. Jeg kan godt lide at bruge så meget af mit materiale som muligt, og i og med, at mønstret kommer med sømrum, så kan jeg altså lægge mønsterdelen så tæt på kanten af stoffet som overhovedet muligt. Jeg starter altid med at nåle ned til fold, så jeg er sikker på, at folden den er præcis, hvor kanten af mønstret er. Når jeg har nålet de 2 sider af min mønsterdel fast til mit tekstil, fortsætter jeg bare med at nåle hele vejen rundt, og jeg er hele tiden opmærksom på, at min mønsterdel ligger helt fladt på tekstilet. Når jeg har nålet mønsterdelen fast, så går jeg altså i gang med at klippe med min stofsaks.
Det er virkelig, virkelig vigtigt, at det er en saks, der aldrig er blevet brugt til andet end stof. Grunden til, at vi holder stof- og papirsakse adskilt, er simpelthen af den årsag, at papirsakse bliver slidt meget hurtigere, fordi papir er meget sværere for en saks at klippe i. Jeg klipper altid med uret, fordi det er nemmere for mit blad på min saks at komme så tæt på mønsterpapiret som overhovedet muligt. Du har nu klippet din første mønsterdel ud. Det er simpelthen så sejt. Så mangler vi bare at gøre det med de 6 resterende mønsterdele, og selvfølgelig hele yderstoffet. Vi ses på den anden side, når du er færdig med at klippe alle mønsterdele ud til dit inderfor. På mange af mønsterdelene vil du kunne se det, vi kalder for et pasmærke. Det er sådan et lille mærke og en guideline, vi kommer til at bruge senere i processen, når vi altså skal sy vores mønsterdele sammen. Så det, jeg vil bede dig om nu, det er at klippe alle de her små pasmærker. Vær opmærksom på, at du ikke klipper længere end sømrummet, så det skal bare være en lille bitte snip i mønsterdelen. Ved mønsterdel E, hvor det var, vi lavede den til fold, der kan du, der hvor du har foldet stoffet, også lige lave et lille pasmærke, så du ved, hvor midten af mønsterdel E er. Nu kan du med god samvittighed fjerne alle nålene og tage mønsterdelene af dit stof. Et godt tip her er, at du altid lige tjekker, at du har fået klippet alle de dele, du skal bruge. Så for eksempel i lining A, altså ved inderforet A, der skal du bruge 3 stykker. Nu vil jeg sortere min mønsterdel efter yderstof. Vær opmærksom på, at her skal du altså bruge mønsterdel H, men ikke mønsterdel F. Nu kan du begynde at placere din mønsterdele på dit yderstof. Det er præcis samme proces, som da det var, at vi skulle klippe inderforet. Da jeg arbejder med restmaterialer, så har jeg altså lidt mere yderstof, jeg kan arbejde med, og derfor kan jeg lægge flere mønsterdele op på samme tid, inden jeg begynder at klippe. Jeg har også sorteret min mønsterdel i dem, der skal klippes 1 eller 2 af. Det vil sige, at jeg er gået i gang med at klippe dem, jeg kun skal bruge 1 af. Og dem, jeg skal bruge 2 af, dem klipper jeg bagefter, og jeg viser jer hvorfor. Dem, jeg skal klippe 2 af, der har jeg nemlig lagt stoffet dobbelt, så jeg ikke skal klippe 2 gange, men bare kan klippe 1 gang. Mønsterdel G skal vi nemlig bruge 4 af, og derfor klipper jeg 2 gange 2 lag. I vores yderstof skal vi også klippe pasmærker, og det vil jeg bede dig om at gøre nu på alle de mønsterdele, som har pasmærker. Når du har gjort det, så kan du med god samvittighed fjerne alle nålene fra dit yderstof og tjekke, at du har alle mønsterdelene, så både det, der står på mønsterdelene, stemmer overens med alt det, du har klippet. Nu skal vi forberede de 2 lynlås, vi skal bruge både i top og front. Og det vi skal bruge, det er mønsterdel G, både yder- og inderstof, og en lang lynlås og en kortere lynlås. Vores hovedlynlås skal altså måle 38 cm. Og hvis din lynlås er lidt for lang, igen, så kan du forkorte den via det link, der er nede i beskrivelsen. Nu har jeg forkortet vores lynlås, og de skulle meget gerne se sådan her ud. Det du skal bruge til hver lynlås er 2 sæt af 2 yderstof og 2 inderfor. Du skal have 1 sæt i hver ende af lynlåsen. Det vil sige, at du skal have 1 af yderstof og 1 af din lining, altså dit inderfor. Nu skal vi have placeret dem således, at du lægger din lynlås oven på din inderfor, og så lægger du dit yderstof oven på det, så du laver sådan en sandwich. Vær opmærksom på, at hvis dit inderfor har en ret og en vrangside, så er det altså den pæne side, altså retsiden, der skal ligge opad, og ligeledes med dit yderstof, at hvis det har en rigtig og en forkert side, altså en ret og en vrang, så skal din ret side altså ligge ned mod lynlåsen. Jeg markerer her 1 cm sømrum, fordi det er der, du skal sy. Så gør vi det samme i modsatte side, og her kan det være lidt tricky, fordi det er der, at lynlåsen den åbner. Men sørg for at have de der 2 flapper så tæt på hinanden som overhovedet muligt. Jeg synes, det fungerer godt, hvis man lige nåler dem fast til dit inderfor først, og så lægger yderstoffet på bagefter. Så kan du nemlig få lavet den her sandwich, hvor de stadigvæk er så tæt på hinanden som overhovedet muligt, men uden problemer. Det jeg gør her, det er, at jeg bare lige tager nålen hurtigt op, holder fast med fingrene, og så får nålet alle 3 lag sammen. Jeg markerer lige igen med en pind. Det behøver du ikke, men det er bare for at illustrere, at der skal sys med 1 cm sømrum. Hvis du har forkortet lynlåsen, men ikke har kunne fjerne alle takkerne på lynlåsen, så skal du være meget opmærksom på, når du når hen til takkerne, at du får drejet med hjulet på symaskinen, så du ikke bare fiser henover, fordi så knækker du nemlig en nål. Jeg fortsætter processen på begge lynlås, altså på alle 4 sider. Når du har gjort det, så tager du din lynlås hen til dit strygebræt, og så får du strøget de her flapper op. Og det er så vigtigt, for det giver et meget pænere finish, når du nu skal til at topstikke. Vi laver nu en topstikning cirka 4 mm fra kanten af den her flap.
Igen vær opmærksom på, når du når hen til metaldelen af lynlåsen, at du ikke bare hjerner dig ud af, men at du lige får hjulpet maskinen med at dreje sig rundt, så det er, at du ikke knækker nålen. Normalt, når jeg syr tingene sammen, så syr jeg med en stinglængde, der hedder 2,5. Når jeg laver topstikninger, så kan jeg faktisk godt lide, og det giver også et pænere finish, hvis man lige laver topstikningen, altså stinglængden lidt længere, så sæt den gerne til 3 eller 3,5. Nu skal vi have lavet vores welt pocket, også det man kalder på dansk en paspoleret lomme. Det du skal bruge her er inderforet af mønsterdel F og A. Da jeg arbejder med noget lidt mere levende inderfor, så kan jeg godt lide lige at nåle min mønsterdel fast. Her er jeg meget opmærksom på, at mine pasmærker altså liner op med hinanden, så at mit pasmærke på mønsterdel F og min mønsterdel A er lige oven på hinanden. Så tager jeg fat i min mønsterdel F, og så får jeg tegnet den firkant, der er midt på mønsterdelen, fordi det er nemlig den, vi skal til at sy efter. Enten så kan man måle på mønsterdelen, hvor præcis firkanten er placeret, eller så kan man også gøre noget, der er vildt smart. Hvis vi leger det her, det er mønsterdel F, så kan du faktisk tage en nål, og så kan du prikke den igennem alle 4 hjørner af den firkant, du skal have tegnet op. Når du så vender den, så har du faktisk alle de 4 punkter, du skal bare connect dem, og så har du firkanten. Og det er egentlig lidt lige meget, om du syr på den ene side eller på den anden side, når vi lige om lidt skal over til symaskinen og sy den firkant. Hvis du gerne vil have, at vi syr på samme side, så kan du også gøre således, at du tager en nål og placerer den igen i alle 4 hjørner af firkanten. Og så kan du lige så stille løfte din mønsterdel, i det her tilfælde F. Selvom der står A på skærmen, så ved jeg, at du arbejder med mønsterdel F. Så kan du løfte den stille og roligt, og så kan du lige markere med din kridt, hvor de markeringer på nålen er. Og ud for de 4 punkter kan du så connecte dem, og så har du også den firkant. Der findes ikke en rigtig eller en forkert måde at gøre det her på. Der er bare mange forskellige måder, man kan komme frem til samme resultat. Hvis du har en anden måde, du bedre kan lide at gøre det på, så synes jeg, du skal gøre det. Nu skal vi over til symaskinen, og så skal vi faktisk bare sy efter den linje, eller den firkant, vi lige har lavet. Det er meget vigtigt, at du placerer nålen lige i hjørnet, syr hele vejen ned og rammer præcis i hjørnet. Fordi de her 2 streger, der ligger parallelt fra hinanden, de 2 lange, de skal nemlig være lige lange, for at vi får det bedste resultat. Når vi har syet det, så er det mega vigtigt, at vi lige går over til vores strygejern igen og presser det helt fladt. Så skal vi have tegnet de her 2 rektangler cirka 1 cm ud fra hvert hjørne. Så kommer vi til den skræmmende, men mest nødvendige del. Vi skal nemlig klippe igennem begge stykker stof. Du skal klippe i indersiden af den firkant, du lige har syet, og så skal du klippe i midten hele vejen op til hjørnet af den markerede trekant. Når du når op til det hjørne, så stop og klip ud til firkantens hjørne, men uden at klippe i selve syningen. Det er meget vigtigt. Når du har gjort det, så er den klar til, at du kan folde mønsterdel F ind i det hul, du lige har lavet, så den kommer om på bagsiden af mønsterdel A. Nu skal du have fat i dit strygejern, og så skal det her simpelthen stryges helt fladt. Når du har gjort det, så skal du have fat i lynlås nummer 3, altså den lynlås, vi ikke har gjort noget ved endnu. Den skal nemlig monteres på den her paspolerede lomme. Jeg kan godt lide at nåle den fast med mine knappenåle, så lynlåsen ikke skrider for mig, når jeg skal sy den fast på det her hul. Jeg kan godt lide at sætte nåle hele vejen rundt, så jeg har 100% styr på lynlåsen, når vi skal over til vores symaskine. Så skal vi have monteret lynlåsen, og det gør vi ved at sy hele vejen rundt, der hvor vi lige har sat nåle. Og det gør jeg med en lynlåsfod, som er en my smallere end en normal fod. Hvis du ikke har en industrimaskine, så følger der højst sandsynligt også en lynlåsfod med til den symaskine du sidder ved, og ellers så kan man på de fleste symaskiner altså justere, hvor nålen skal sy, og så vil jeg rykke nålen tættere på lynlåsen. Vær igen opmærksom på her, når det er, du syr hen over lynlåsen, at hvis det er en metallynlås, så vil jeg altså hjælpe symaskinen ved at dreje hjulet, så det er, at du ikke knækker nålen, når du syr hen over lynlåsen. Du skulle meget gerne ende med et resultat, der ser sådan ud. Nu skal vi over til vores pressebord, og nu skal vi folde 1 cm ned og presse det fladt med vores strygejern. Jeg måler cirka på øjemål, men du kan altså bruge dit målebånd til lige at måle, at det er helt præcis 1 cm. Så folder vi den en gang mere, 1 cm ind, og presser fladt med vores strygejern. Det gør vi for at skjule den rå kant, og det ikke travler for os, når vi senere begynder at bruge tasken. Jeg kan godt lide at nåle den fast, så når vi nu igen skal hen til symaskinen og sy i sammenstikning, så skrider den her foldning, vi lige har lavet, ikke for os, og så bliver den nemlig syet fast
i samme ombæring. Da vi syr på den anden side, så kan man nemlig ikke altid hverken se nålene eller komme til at fjerne dem. Så jeg vil anbefale, at man bruger noget tid på lige at få rivet den her foldning fast, så når det er, vi syr, så flytter det sig heller ikke. Det behøver ikke at være pænt, og det behøver ikke at tage særlig lang tid. Det er egentlig bare for at være sikker på, at det bliver holdt nede, mens vi syr. Og vi fjerner den her stikning igen, lige så snart vi har syet den rigtige topstikning. Så gør vi præcis det samme, som vi gjorde lige før, men vi syr bare i præcis samme syning, som vi allerede har lavet. Når vi har gjort det, kan vi komme tilbage og tage vores opsprætter, og så fjerne den rigtråd, vi har syet foldningen fast med, for at holde tingene på plads. Vi giver det et godt pres, og så skulle I meget gerne have et resultat, der ser sådan her ud. Nu tager I det stykke inderfor, I lige har syet selve lynlåsen på, og så tager I yderstoffet, mønsterdel A. Så tager I inderforet, I lige har syet, og lægger det oven på mønsterdel A, og så syr I hele vejen rundt. Her er det vigtigt at sige, at den rigtige side af yderstoffet skal ligge ned mod bordet, og den forkerte side af yderstoffet skal ligge op mod jer, så vi får det rigtige resultat. Når jeg har syet hele vejen rundt, så slutter I selvfølgelig af med at sy frem og tilbage for at lukke syningen. Nu er I færdige med den del, og den lægger vi så til side, for nu skal vi i gang med at sy frontdelen af tasken, altså der, hvor der skal være en lommeåbning. Vi starter med at tage mønsterdel B og H af yderstoffet. Så tager du mønsterdel H og folder den på midten, der hvor du har lavet pasmærker. Hvis der er en forside og en bagside på dit stof, på dit yderstof, så skal retsiden ligge ned mod bordet, og vrangsiden skal ligge op mod dig. Så tager du vores lille lynlås, vi har forberedt, og så klipper du simpelthen siderne til, så de er lige brede med lynlåsen. Nu skal du have lavet en sandwich, så du skal tage mønsterdel B af yderstoffet, så lægger du den foldede H på, derefter lynlåsen, og så inderforet. Jeg kan godt lide at nåle det hele fast, så det ikke glider for mig, når det er, jeg går hen til symaskinen. Så det jeg egentlig starter med, det er at sørge for, at der er 1 cm sømrum fra yderdelen af H og ind til lynlåsen, og derefter så sætter jeg så mit forstof på bagefter. Her er det vigtigt, at når du placerer lynlåsen, så ligger den rette side af lynlåsen, altså der hvor man lyner ned mod bordet, og det samme med din lining, den skal også ligge retsiden ned mod bordet. Så syr du hele den her sandwich sammen. Jeg kan godt lide lige at flytte lynlåsen lidt ned til at starte med, så man kan komme helt ind og få præcis 1 cm sømrum. Vi afslutter selvfølgelig altid med lige at lukke af med at sy frem og tilbage, og når det er blevet gjort, så går vi over til vores strygebræt, og så presser vi forsiden op. Det gør vi for at kunne få et pænere finish, når vi nu skal hen og topstick. Hvis det er besværligt at komme til, så kan man eventuelt lige rykke lynlåsen lidt ned, imens man presser. Du vender det om, og så presser du også foret om, så det skulle meget gerne se nogenlunde sådan her ud. Og så laver du en topstikning cirka 4 mm fra kanten af H. Jeg kan godt lide, når jeg laver topstikning, at jeg igen sætter min stinglængde til 3,5. Så normalt så syr vi alting sammen med 2,5, men det giver altså bare et mere professionelt og et pænere look, hvis det er, at man syr med en topstikning på 3,5 i stinglængde. Nu skulle du meget gerne have et resultat, der ser cirka sådan her ud. Det næste vi gør, det er, at vi tager en saks, og så trimmer vi lige til, så det flugter med vores mønsterdel A. Så skulle I meget gerne ende med et resultat, der ser sådan her ud, og nu skal vi lave den anden side af forstykket. Så vi skal bruge både yderstof og inderfor af mønsterdel C. Det man gør, det er, at man tager yderstoffet, og så folder man ligesom den der flap af H op, og så lægger man yderstoffet af C ned på lynlåsen. For at det bliver nemmere at arbejde med, så kan jeg godt lide lige at pinde dem fast med en knappenål. Her der skal du være opmærksom på, at bredden af lynlåsen ikke nødvendigvis tillader 1 cm sømrum, så derfor kan det være nødvendigt, at man lige lægger den en lille my længere inde på selve yderstoffet, så når det er, du syr, så får du rent faktisk 1 cm sømrum. Så skal vi have monteret vores inderfor, og her igen er det vigtigt, at vrangsiden, altså den forkerte side af forstoffet, vender op mod dig, og at retsiden af forstoffet vender ned mod lynlåsen. Når du har gjort det, så skal vi have syet den præcis som på den anden side med 1 cm. Du starter med at køre frem og tilbage for at låse syningen, og så syr du hele vejen op og afslutter med frem og tilbage. Nu gør du præcis det samme som første omgang. Presser første del ned, vender rundt og presser foret ned, og så laver du samme en topstikning cirka 4 mm fra selve lynlåsen.
så skulle du meget gerne have et resultat, der ser sådan her ud. Så tager du den del, du lige har syet, og vender retsiden ned mod bordet. Så tager du din mønsterdel af dit inderfor, og vender retsiden ned mod den mønsterdel, du lige har lagt, og så syr du hele vejen rundt. Jeg kan godt lide lige at sætte det hele fast med nåle, så det ikke skrider for mig, når jeg begynder at sy rundt. Husk at starte med at køre frem og tilbage, og afslutte med at køre frem og tilbage. Du skulle nu meget gerne have en frontside. Den sidste del af mønster A er inderforet, sidste del af mønster A er yderforet, og der hvor du har syet din lomme, og så skal du bruge den lange lynlås. Her der trimmer vi også lynlåssiderne til, og det gør du på begge sider. Nu skal vi til at montere hovedlynlåsen. Og det gør vi altså bedst ved, at vi lige tager lynlåsen og finder midten af selve lynlåsen og markerer med en nål. Det gør jeg, fordi når jeg så åbner, så har jeg nemmere ved lige at tage mit kridt og markere, hvor præcis midten er. Så tager du retsiden af lynlåsen, altså den vej lynlåsen vender rigtigt, når du skal lyne, og sætter den fast i midten, hvor du har pasmærket på dit yderstof. Her er det altså vigtigt, at dit yderstof det vender ret opad, det vil sige, at den pæne side ligger opad. Så nåler du hele vejen hen, og så tager du dit forstof, i dette tilfælde den med den paspolerede lomme, og den lægger du altså med retsiden nedad, det vil sige den forkerte side op mod dig. Finder dine pasmærker, og så sætter du egentlig nålene i hele vejen hen, så de passer sammen. Så syr du med 1 cm sømrum hele vejen hen langs lynlåsen. Her vil jeg anbefale, at man bruger en lynlåsfod, altså en fod, som er lidt smallere end en normal syfod. Hvis du ikke har det, man kan placere eller justere nålen på din maskine, så vil jeg helt klart sætte den tættere på lynlåsen, så du får et pænere finish. Så går vi hen og stryger, og så syr vi topstikningen hele vejen hen. Vær opmærksom på, at du både får presset på frontsiden og på bagsiden, så dit forstof og dit yderstof ligger helt fladt, når du topstikker. Når du har gjort det, så tager du det stykke, du lige har syet, og dit andet forstykke. Så finder du midten af dit andet forstykke og lægger den blotte side, altså retssiden, ned mod og finder midten og nåler fast. Så er det egentlig bare samme procedure, som du gjorde før. Jeg kan godt lide at arbejde på den side, hvor jeg kan se lynlåsen, så jeg vender bare arbejdet, men det er altså stadigvæk ret mod ret. Når du er færdig med at nåle lynlåsen fast, så tager du dit sidste inderstof, altså dit inderfor af, og lægger retsiden, altså den pæne side, ned mod lynlåsen. Finder pasmærket i midten, og lægger den til midten på lynlåsen, og nåler fast hele vejen rundt, ligesom vi gjorde i første step. Når du har gjort det, så syr du med 1 cm sømrum hele vejen langs lynlåsen. Igen, det er præcis på samme måde som ved step 1, så jeg vil klart anbefale en lynlåsfod eller rygnålen. Når vi har gjort det, så presser vi også den her side ned, så vi kan lave en flot topstikning. Det gør vi selvfølgelig både på front og på bagsiden. Vær opmærksom på, at når du laver topstikningen, så vil jeg gøre det 4 mm fra selve lynlåsen, og altså med en længere stinglængde, end vi normalt syr med, så omkring 3,5 i stinglængde. Nu tager du mønsterdel E, både yderstof og inderfor, og så lægger du den pæne side af yderstoffet ned mod bordet, og den pæne side af inderstoffet op mod dig, og syr hele vejen rundt med en meget lang stinglængde, omkring en 4-5 stykker, bare for at holde stykkerne sammen. Det gør vi, for at det ikke skrider for os, når vi senere skal montere det på selve tasken. Nu skal vi have fat i vores mønsterdel D. Vi skal både bruge vores yderstof og vores inderstof, altså vores inderfor. Og det vi gør, det er, at vi starter med lige at trimme vores lynlås flap til, så det er nemmere at montere. Så tager du yderstoffet D og lægger det med retsiden ned mod retsiden af tasken. Altså den pæne del af D ned mod den pæne del af tasken. Derefter så tager du den pæne del af inderstoffet D og lægger den ned mod den pæne del af inderstoffet på tasken. Det vil altså sige, at vrangsiden af begge vores mønsterdele D vender ud mod dig, når du nu begynder at nåle det fast. Så nåler du det fast hele vejen hen, og når du har gjort det, så gør du præcis det samme på modsatte side af tasken. Jeg viser det lige en gang mere visuelt, så det er, at du kan følge med. Men det er altså den pæne side af vores yderstof D, der skal ligge ned mod ydersiden af tasken. Og det samme med vores inderfor, der er det altså den pæne side af vores inderfor, der skal ligge ned mod indersiden af tasken. Når du har gjort det, så syr vi med 1 cm sømrum på begge af de her 2 flapper med D, vi lige har lavet.
Husk at være opmærksom på din stinglængde, fordi vi lige har syet topstikning, så skal den altså tilbage til en stinglængde 2,5 eller 2. Så er vi tilbage ved strygejernet, og vi presser fladt og laver en topstikning 4 mm fra den kant, vi lige har syet. Og her der skal stinglængden altså igen sættes til cirka 3-3,5. Nu skal vi have monteret bunden af vores taske. Du finder pasmærket i vores bund, og så lægger du altså retsiden af bunden ret til tasken. Og så nåler du hele vejen op. Starter fra midten og fortsætter hele vejen op, går tilbage til midten og tager den anden side. Så syr du med 1 cm sømrum hele vejen rundt i kanten. Vi er selvfølgelig tilbage til en stinglængde 2. Når du er færdig, så afslutter du selvfølgelig med at hæfte, og så gør vi præcis det samme på den anden side. Jeg kan godt lide lige at nåle de 2 lag på min taske sammen, så jeg har nemmere ved lige at styre det. Og så finder jeg altså midten af tasken og midten af bunden og nåler dem sammen. Husk, at du lige åbner tasken en gang, inden at du får nålet alt på plads, fordi ellers så kan det være ret svært for dig at få vendt tasken, når vi har fået syet resten af bunden på. Når du er færdig med at nåle tasken sammen, så syr du med 1 cm sømrum hele vejen rundt, ligesom vi gjorde på den anden side. Husk at starte med at lige at køre frem og tilbage, så du får låst syningen, og ellers så fortsætter du hele vejen rundt og afslutter selvfølgelig også med at låse syningen. Når du har gjort det, så skal vi til nok den mest nervepirrende del af selve tasken. Du tager din stofsaks, og så trimmer du, så der er cirka 6 mm fra den syede kant tilbage. Det vil sige, at vi skal altså til at klippe hele vejen rundt langs den syning, vi lige har lavet. Og der skal cirka være 6 mm tilbage, når du har klippet. Og det gør du selvfølgelig på begge sider. Vær opmærksom på, når du begynder at klippe, at du kun klipper i den yderste del af tasken, så du ikke lige pludselig får klippet noget af tasken med. Det her det er altså en fejl, der er sket for mig, og det er mega ærgerligt at have brugt så lang tid på at sy hele tasken, for så at klippe den i stykker nu. Nu skal vi have fat i vores skråbånd, og enten så har du købt noget skråbånd, eller så har du klippet det selv. I den skrevne guide, der kan du se hvordan. Og det vi gør, det er, at vi monterer skråbåndet, så vi folder det helt ud. Så lægger vi kant mod kant, og så syr vi faktisk lige 5 mm inden hele vejen langs kanten. Hvis du har købt skråbånd, så er den altså allerede foldet, og det vil sige, at du skal lægge dig på indersiden af foldet. Og afslutter med en hæftning. Så klipper jeg skråbåndet af, og så skulle du meget gerne have noget, der ser sådan her ud. Det man gør, det er, så kan man vende den rundt, og så kan man folde den anden del af skråbåndet op, og så syr du faktisk bare cirka 2 mm fra kanten på skråbåndet. Og det gør vi hele vejen rundt. Og grunden til, at vi gør det, det er for at skjule de grimme syninger i tasken og få et pænere finish. Du skulle meget gerne ende med et resultat, der ser sådan her ud. Så gør du præcis det samme på modsatte side af tasken. Og jeg viser jer lige kort igen, hvordan det er, jeg vender det her skråbånd. Så vi har syet der er en kant og en fold, og så folder vi rundt der, og så syr vi hele vejen langs tasken endnu en gang med en topstikning, der cirka er 3,5 i stinglængde. Når du er færdig med det, så er vi faktisk mere eller mindre i mål med den her taske. Nu skal vi bare have monteret vores stropper og vores trim. Det jeg gør, det er, at jeg tager mit gjordbånd, og til at starte med, så måler jeg altså 20 cm op, sætter en streg og klipper. Så tager jeg den 20 cm strop, jeg lige har lavet, og hvis du holder retsiden af handen på din træglider spænde, så skal den face op mod dig, så tager du stroppen og kører først i det inderste hul, over og ned igen, så du ender med et resultat, der ser sådan her ud. Så skal vi til den anden del af min strop på min taske. Og her der måler jeg altså 100 cm op, sætter en streg og klipper. Så skal vi have fat i hunden og det her glidesystem. Og det vi starter med at gøre, det er, at vi tager retsiden af den her glider, sætter stroppen ind igennem henover og ned. Og for lige at sikre den her, så giver vi den en fold for at lave en pænere finish. Og så kan jeg godt lide lige at nåle den fast, så når vi skal hen og sy på maskinen, at det ikke glider for os. Når du har nålet den fast, så går vi hen til maskinen, og så syr vi faktisk 1-2 mm fra kanten. Jeg kan godt lide at give det en dobbeltstikning, så det ser sådan her ud, så du både har på kanten og henne, hvor den flosser. Så tager du vores hunddel af spænden, og her er det vigtigt, at den også er ret, altså facet op mod dig. Kør den nedefra op, og kør tilbage spændet nedefra, op, henover og ned igen. Det er altså den del der, du skal montere i selve tasken. Her er det vigtigt at sige, at når du skal montere den i tasken, så skal den altså vende omvendt. Det vil sige, at den forkerte side af selve spændet skal vende op mod dig.
så den rigtige del af siden på spændet vender ned mod bunden af tasken. Du fører den op igennem vores mønsterdel E og nåler fast i midten og giver det en syning 1 cm henover. Det samme montering af vores han, den skal altså også vende omvendt, så den rigtige side af spændet vender ned mod bunden af tasken, føres ind i tasken, op igennem vores mønsterdel E og bliver placeret i midten af der og giver den en stikning med 1 cm sømrum hele vejen henover. Jeg kan godt lide at sy den 2 gange for at gøre syningen stærkere, så hvis det er, at du skulle hænge fast i noget, så går tasken i hvert fald ikke i stykker. Når du har gjort det, så er vi tilbage ved vores bord, og så kan jeg godt lide lige at klippe hjørnerne til, så vi kan få vendt tasken pænt, uden at vi har en hel masse sømrum. Der ligger nemlig en hel masse stof der, og det kan godt være svært for tasken at få vendt den og få et pænt finish udefra. Så når du har klippet hjørnerne af, så kan du egentlig bare vende tasken, og voilà, så er du faktisk færdig med din første Walter Pendle Crescent Bag. Virkelig, virkelig stort tillykke og godt arbejde. Du skulle meget gerne have en taske med en lynlås i front, et trekliders spændesystem og en inderlomme. Det har simpelthen været en fornøjelse at have dig med på det her kursus, og jeg håber meget på at se dig igen.